Hi. Hi, son. Hey, son. Ooh. Yeah.
So. Let's go over here. Ja, det tænkte jeg nok. Dør de simpelthen af kedsomhed? Ja. De andre havde set ræven gå her og hente kærlighed. Ja. Den er tæt på, ikke? Ja. De snakker også om, at der var
der er spor i sneen efter den. Ja. Ja. Det er noget værre noget. Sunshine. Yeah. Yeah. Esa Sonia. Ya. Thank you.
Yeah, we got a new tree. Oh no. There you go. Open it instantly. Yeah. Yeah, yeah. One.